Har I nogensinde overvejet, at fordi Fedt Mule har Max som søn, så har han faktisk hygget sig sammen med en? Piger, prøv lige at overveje en mands døgn over jer sådan her. Jo. Lad os håbe på, at det med at være Fedt Mule liderlig ikke spreder sig til at være en ting en eller anden dag. Hej alle sammen og velkommen til Kendte Blogger med Lord the Christian. Eller Lorden Christian, som nogen siger. I dag har vi mere fris i studiet. Hvad kan du godt lide at tænke? Barbie dukker. Ej, hvor fedt. Jeg havde faktisk selv en action-dukke, dengang jeg var barn. Okay, det kommer måske lidt som et chok til jer, når jeg ikke lige har fortalt jer noget før. Ja, jeg havde faktisk en action-dukke, da jeg var barn. Jeg plejede at flå alle tøjet af ham. Spørg mig ikke hvorfor. Dukken havde faktisk ikke nogen dealer. Ej, hvor fanden snakker jeg om det? Det har jeg ikke prøvet før i tid. Okay, så du gør det nu? Lad os prøve at komme ind på et andet emne. Hvor mange kærester har du eventuelt haft? Hvorfor spørger jeg egentlig om det, når jeg har en kæreste? Jeg har kun haft én kæreste. Jamen, det kan jeg da godt forstå, hvis du kan lide at flå tøjet af en action-dukke. Tænk, at hendes ex endte med at skulle være bedre end en action-dukke. Altså min Luigi-dukke, ikke? Luigi? Jeg håber ikke, det er en af de der action-dukker, der har lydeffekter. Mamma mia! Igen må det være træls at være din ex på det tidspunkt. Dukken, der kan stønne bedre end mig. Ja. Mia, hun er bare ligeglad. Den næste i studiet er Frosty. Jeg har det som om, jeg er lige blevet tungekysset af en frø. Ja, Frosty, med de øjne der, så ligner du altså en frø. Sorry! Hjertelig velkommen. Du kan godt pakke det over hjerteligt væk efter det tungekys, du gav mig. Det skal fandme ikke føre til mere. Nå, nu voldtager han bare sin plante i stedet. Nu tager han handske på. Jeg ved, hvem han voldtager som den næste. Fuck dig, knægt. Hvad? Nej! Kan vi ikke snakke om noget andet i stedet for? Hvad med... Hvad er dit yndlingsslik? Vingummi. Min kæreste plejer altid at sige: du bliver nødt til at spise alle vingummibamserne på samme tid, så de kan dø sammen. Det er så sødt, hvis de skal dø. Det er så sødt, hvis de skal dø alene. Seriøst? Men ja, som vi kan se her, så kan Frosty rigtig godt lide at stå på skateboard. Jeg har prøvet at stå på skateboard én gang, og ja, jeg måtte ned på alle fire bare for at komme nogle steder. Pia Laursen er den næste. Hvad er Laursen, du? Okay, nu prøver jeg bare at være sjov. Jeg bekymrer mig lidt for den tekst, du har der på væggen, Pia. Der står, man altid skal kysse dig godnat. Men hvad hvis din klam nabo kommer ind? Hvad hvis spørger Kasper kommer ind? Eller den her klam satan? Jamen, der står på din væg, at du skal kysses godnat, så kan du lige komme her, du. Men Fie skal lave en Q&A i dag, og ud fra de der løftende øjenbryn, så tror jeg sgu ikke, folk har været gode nok. Sorry! Hej, Annalise. Hej Louise! Sig mig, sidder du der og skriver med en veninde? Vi er ved at filme et show her, for fanden! Hvordan gik det ellers, efter du havde din sidste kæreste på besøg? Min bror skræmte ham ret meget væk. Altså, nu kender vi ikke Boris personligt, vel? Men ud fra dit Vine-video, vi har set fra ham, så... så kan jeg sgu godt forstå, hvorfor han blev bange. Denne uges potentielle er Jammo LP. Jeg vil gerne vise jer nogle af de tegninger, han laver. Han laver nemlig de her speed arts, men han vil gerne have, at jeg lægger væk på hans gaming-videoer. Ja, ved du hvad, det er sgu også klart nok. Altså, de tegninger, han laver, de er fandme også lort. Specielt den her, der tegner sådan Michael. Men han spiller meget Rayman 2 på hans kanal, selvom han mener, at det er det mest deprimerende Rayman-spil, der findes. Og selvom han vælger at prøve at finde nogle glæder i spillet, så vælger han bare at stå og glo på nogle svampe. Ej, men tjek ham i hvert fald ud, han er mega grineren. Jeg var med i en af hans videoer. Prøv at se, om I kan finde den. Jeg er tegnet som en orm på hans thumbnail. Alle de andre bliver tegnet som en figur. Jeg bliver tegnet som en orm. Det var alt, jeg havde for denne episode, drenge og piger. Jeg håber selvfølgelig, I nød videoen. Jeg håber, I nød jeres ophold. Og hvis I gjorde, så er I meget velkommen til at like videoen og dele den med en ven. Og selvfølgelig kommentere, hvad I synes, både positivt og negativt. Og selvfølgelig subscribe for fremtidige videoer. Tusind tak, fordi I så med, og vi ses i min næste video. Det næste billede er fra min far igen, som er det her billede. Og du var inde i slottet, fordi... Ja, jeg var inde i slottet. Ja, jeg spørger, hvorfor var du inde i slottet? Det er fordi, jeg vil gerne have min egen slot. Så kommer jeg ind og banker på døren. Hvad fanden skal jeg her? Jeg har lige boet der en uge, så kommer jeg regning med det samme. Hvad fanden skal jeg her?